Danny, du har forlænget din aftale med FC København frem til sommeren 2017. Hvorfor har du gjort det? Det er fordi, jeg føler, at det er det rigtige sted for mig at være. De har givet mig meget tillid her på det seneste. Så, og trænerne stoler utrolig meget på mig, så det er utrolig glad. Den her spilletid, du har fået på den seneste, hvad har den betydet for dig? Det har betydet utrolig meget. Det har gjort, at jeg kan tage næste step, som er selvfølgelig mere spilletid og på sigt en startplads. Hvordan synes du, udsigterne er til det efter de her indhopper og senest også en startplads mod Viborg? Jeg føler, at det ser godt ud. Jeg føler, at jeg på sigt godt kan få en startplads her i FC København. Hvad er det for nogle ting i dit spil, du stadig skal udvikle for at nå hen til det næste step, som du kalder det? Det er nok at være mere målfarlig og lige den sidste aflevering, kampomgørende. Hvad betyder det for dig, det her med, at du nu har en aftale på plads, som gælder de næste tre år? Hvordan er det for dig? Det er selvfølgelig utrolig fedt. Det betyder, at der er lidt mere ro på tingene, og man kan koncentrere sig kun om fodbolden. Så du glæder dig? Mega meget, mega meget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.